Fik du det af Astem? Ja. Nej. Nå. Ja. Nej. Ja, nej. Nå, så ved jeg ikke lige. Hvad så? Hvad laver han? Jamen det ved jeg ikke. Hvad skete der? Hvad skete der? Jeg så det slet ikke. Og tid skuffet. Ej, jeg ramte faktisk barrieren. Gjorde du det? Ja, jeg ramte barrieren. Det var ikke en del af planen. Sorry. Det må du virkelig undskylde, Kenneth. Det var da slet ikke noget.